Så er der igen fisk på. Ui. Ui. Hvad fanden har vi her? Det er roligt. Det er jo en af de store. Det er en af de store fisk igen. Ja. Kom så. Du er ikke træt til det. Du er ikke træt. Ej, skal vi lige... Ja, råber. Ej, det er en pæn fisk. Det er en pæn fisk. Skal jeg lige få fat i nettet. Og så håbe på, at den sidder rigtig godt. Du er ikke træt. Du er ikke træt endnu. Du er ikke træt. Au. Du er ikke træt endnu. Du er ikke færdig. Så her bliver jeg bare stående. Sådan. Kom så. Det er en pæn havl. Jeg giver for meget luft. Til sådan en pæn stor fisk. Den er måske 50 eller sådan noget. Sådan. Jeg tror nok, jeg fik hugget maks 20 meter herfra. Jeg skal ikke skynde mig. Tager det stille og roligt. Du er ikke træt endnu. Du er ikke træt endnu. Sådan. Du er ikke træt endnu, Marke. Sådan. Det kan man ikke. Nå, jeg afgror den der